Hej, i denne uge har FGU produktionsuge, og jeg tager lidt med rundt på de forskellige værksteder og viser, hvad vi laver. Så vi starter ved bygboliganlæg. Så dette er bygboliganlæg, og vi skal nu over have et interview med en af eleverne. Kan du fortælle os lidt, hvad der foregår i den her uge på FGU? Der foregår produktionsuge Yes, og hvad bruger I den her produktionsuge til? til at være på værkstedet hele ugen og lave det, som vi normalt laver på værkstedet. Bare hele ugen. Yes. Og hvad er I så i gang med at lave her på værkstedet? Vi er i gang med alt muligt med træ at gøre. Og hvad er du så i gang med? Jeg er i gang med den her gyngehest, hvor selve halen er lidt irriterende. Det kan jeg godt forstå, men det ser virkelig fedt ud. Tak. Og nu er vi så inde ved industri. Og nu skal vi så interviewe en fra industri. Er der noget bestemt værktøj, teknikker eller materialer, som I bruger? Vi bruger for det meste svejsning og vores udstyr til at beskytte os selv, når vi svejser. Vi bruger også rigtig meget vinkelsliber, fordi vi har en rigtig masse kanter, der skal slibes. Ellers så kan vi det ende med, at vi stikker en eller anden nød, og så er der en person, der skal på sygehuset eller værre. Så det er for det meste det, vi bruger. Ellers så er det meget slibning i hele taget. Ja. Og har du lært noget nyt i løbet af den her uge? Sidste uge for det meste, men i den her uge har jeg sådan mere lært at se andres synspunkter af, hvordan de fikser ting. For eksempel ved, at jeg skulle svejse noget, de havde ødelagt sammen, og så synes de, at de skulle fikse den ved at lave en større svejsning. Men jeg tænkte, at jeg skulle lave en mindre, og så gjorde jeg det på deres måde, og så lærte jeg, at det var faktisk nemmere på den måde. Så I lærer også meget fra hinanden her? Ja, vi lytter meget til hinanden. Så. Yes, det lyder som et godt fællesskab. Og tror I kan nå at blive færdige med alting, I skal lave i den her uge? Ja, i går nåede vi at lave 10 hjerter og 12 roser, så vi er ret godt i gang. Og på grund af, at vi manglede Steven det meste af dagen, så har vi glædet så meget i dag alligevel. Det lyder også meget fint, ja. Og nu skal vi så ind til handel og kundeservice, for at se, hvad de er i gang med. Og nu er vi så inde ved handel og kundeservice. Det her er deres butik. Og det her er så deres klasselokale. Yes. Og hvad er I så i gang med at lave her på handel og kundeservice? I dag er vi i gang med at lave juleting. Flere forskellige. Vi laver julekalender. Vi laver julekort, nisser og en hel masse andre ting. Det lyder hyggeligt. Og hvordan er I kommet på alle de her idéer til, hvad I skal lave? Nogle selv egne idéer sådan set, og nogle idéer fra Google, Printer, hvad som helst sådan set. Ja, og jeg kan se, at I har en meget stor obsession med gnomer. Hvad sker der for det? Jeg er ikke fuldstændig sikker på det, men jeg tænker, det bare er noget, man bare kan lide. Ja. Yeah. Fra klassen af. Ja. Yeah. Og nu går vi så ind til kommunikation og medier. Og nu er vi så inde ved kommunikation og medier. Og hvilke produkter er du så i færd med at lave? Ja, jeg er færdig med at lave til- og frakort. Og kan programmerne til herinde ved kommunikation og medier være nogle gange sådan lidt udfordrende at bruge? Ja, det kan være lidt udfordrende, hvis man ikke er forberedt og ikke har set sådan en træningsvideo til det. Og hvad gør produkterne unikke til det her værksted? Det er meget sådan, vi bruger meget mere digitalt, og så får det printet ud i stedet for at bare bruge noget i virkeligheden. Ja, det lyder meget spændende. Og nu skal vi så ind til AGU'en. Og så er vi så inde i AGU's klasseværelse.
Det ser ud som om I er i gang med en god del herinde. Var det svært at vælge, hvad du ville gå i gang med? Ikke rigtigt. Altså, det er jo lidt nemt, hvis du bare klipper dem her i stykker sådan ud, og så folde dem her til lanterner. Jeg synes altid, jeg har været god sådan, til at folde ting og sådan, så jeg synes ikke, det har været så slemt at vælge, hvad man skulle. Ja. Og har så også ud til at være en rimelig god stemning inde i klassen. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er meget dejligt. Der er heller ikke så meget sådan pres på det, sådan stille og roligt, sådan, så det er meget rart også. Det er godt at høre. Og hvordan er den her uge anderledes end jeres normale uger? Jamen altså, der er selvfølgelig lidt pres på, at man skal lave nogle ting og sådan, men ikke helt på samme måde, som det ville være normalt. Så det er meget sådan stille og roligt, man gør de ting, man skal lave det, så man når de ting. Ja. Det er rigtig dejligt at høre. Og nu er vi så inde i køkkenet ved mad og ernæring. Hvordan synes du så samarbejdet har været i den her uge? Det har været meget fint. Altså alle har hjulpet hinanden, og det har kørt godt. Det er godt at høre, og har det taget lang tid at lave de ting, I laver og sådan noget? Ja, det har da taget et stykke tid. Men altså, vi har jo lavet en del forskellige, der er sylt, og så har vi lavet nogle kageformer, som er inde i fryseren, som er klar til, når julemarkedet kommer i gang. Og har der været fart på? Har der været travlt og sådan noget i køkkenet den her uge? Ja, der har været meget at se til. Altså, lidt mere end normalt, men det har også været fedt. Det er godt at høre. Og nu er vi så inde ved omsorg og sundhed. Så glæder du dig så til julemarkedet? Ja, jeg glæder mig fint nok. Jeg er i en lidt sjov situation selv, så jeg kommer ikke til at deltage i det fulde tid. Det lyder lidt trist, men ja, jeg kan godt forstå det. Men det du så er i gang med, har du nogle råd til andre elever, hvordan de bedst kan lave det ligesom dig? Ja, altså, det vil bare at finde ting, som man interesserer sig for, også have noget musik i baggrunden, eller et eller andet, som man kan zone lidt væk, mens du laver det. Selvfølgelig skal det ikke være alt for indviklet, så. Men sådan en lille maling, en figur eller noget, det kan man sagtens gøre, mens man lytter til noget musik. Ja, det synes jeg også. Og hvordan er det så socialt her i produktionsugen? Jamen det er forholdsvis okay. Altså vi er andel i forskellige små stationer rundt omkring, hvor man så som en lille gruppe kan sidde og snakke sammen, grine sammen. Ingen siger, at man skal blive der jo. Man kan sagtens gå lidt rundt og snakke sammen med de andre forskellige grupper her omkring. Og det er jo også en stor del af det sociale, i vores tilfælde i hvert fald. Ja, det lyder også rigtig hyggeligt, så tak. Vi skal nu snakke med Britt, som er ligesom hende, der står for den her uge. Og ja, hej Britt. Hej. Vi har lige nogle hurtige spørgsmål til dig. Kan du fortælle sådan med kort ord, hvordan du synes, den her uge er gået? Jamen, jeg synes, ugen den er gået over al forventning. Det er altid sjovt at sætte nogle andre processer i gang og lave noget andet med eleverne. Og eleverne har været super søde til at lege med og prøvet enormt meget nyt. Så jeg synes, det har virkelig været en positiv oplevelse den her uge. Det er godt. Hvad var din inspiration til alle de idéer, som du synes, de forskellige hold skulle lave og sådan noget? Ja, men det er sådan en mærkelig blanding af alt muligt, jeg samler op. Og noget af det er meget julet, og noget af det er overhovedet ikke julet, selvom det er til et julemarked, vi producerer. Jeg tror meget på det her med genbrugstanken. Altså, hvad har vi? Vi har flettet stjerner af nogle gamle gardiner og meget stof af genbrugsstof og sådan noget, så jeg prøver meget den vej. Og så har jeg selv sådan en meget enkel stil, så det vi laver er sådan meget rent i udtrykket, og ikke for mange digidarer og så videre. Men ellers så henter jeg jo inspiration alle steder, hvor jeg kommer, og på nettet. Og ja. Og så lige her til sidst, har det taget lang tid sådan at forberede det her? Det har faktisk taget utrolig lang tid. Det tager rigtig lang tid at samle alle de stumper, vi skal bruge, når jeg skal holde flere hold i gang med produktioner. Og netop fordi meget af det er genbrugsmaterialer, og noget af det er også ting, jeg har i kælderen, så er det alle mulige stumper, jeg skal have samlet sammen og have pakket og have med, så det tager rigtig lang tid. Men det er indsatsen værd, når vi her fredag kan se, at nu samler produkterne sig, og i princippet så er vi stille og roligt ved at være klar til julemarkedet. Yes. Tak for din tid. Tak fordi du lige har tid. Lidt. Og det var så alt, vi havde for den her uge. Ja, tak fordi I så med. I må hygge jer. Ha' en god efterårsferie. Farvel og tak.